Hej Claus. Jeg skal jo så, det er min første mundtlige aflevering, og jeg skal jo så fortælle lidt om stoffer og tilstandsformer. Og når man snakker temperatur af et stof, så er det et udtryk for fart af stoffets atomer og molekyler. Altså jo hurtigere atomerne og molekylerne bevæger sig, jo højere er temperaturen. Og så har vi jo så eksemplet her, som vi kan se med H2O eller vand. Og der er temperaturen nu 328 Kelvin eller 55 grader Celsius. Og man kan hele tiden se, at molekylerne de er i konstant bevægelse og bevæger sig tilfældigt lidt mellem hinanden. Hvis man så opvarmer den her H2O op til 375 Celsius, ramme, der, så bliver deres bevægelser, eller så bevæger de sig så hurtigt, at de begynder at kunne frigive sig fra hinanden. Og det er så her, hvor at H2O vand går fra at være flydende til at være en gasform, det vil sige vanddamp. Fordi molekylerne simpelthen kan frigive sig fra hinanden. Hvis man modsat afkøler det, og får det ned på de her 273,15 Kelvin, eller 0 grader Celsius, nu er vi under her, så vil molekylerne, de vil stoppe med at bevæge sig rundt, de vil i stedet for sammensætte et geometrisk mønster, og så vil de her bevægelser, de vil blive erstattet af vibrationer, og de vil hele tiden stadigvæk vibrere, altså have en form for bevægelse. Fordi molekyler vil altid bevæge sig, og det vil de simpelthen gøre indtil det punkt, hvor at de vil nå 0 Kelvin eller minus 273,15 grader Celsius. Også kaldet det absolutte nulpunkt, hvor at der kan molekyler ikke bevæge sig, og det er ligegyldigt hvilket stof der er tale om, og derfor så kan temperaturen aldrig blive koldere, og det er også derfor man kalder det absolutte nulpunkt. Vi kan lige indikerer her, at de bliver langsommere og langsommere. Jeg tror ikke helt, den kan komme ned på 0 Kelvin. Men i hvert fald så stopper molekylerne med at bevæge sig. Yes. Og det var jo så det. Så